Godmorgen alle sammen. Her på denne søndag kommer lige en lille video for mig. Jeg satte mig jo et mål om, at jeg vil lave en video hver dag i en hel måned. Og indtil videre så har jeg jo kørt det her, det er vist 8. dagen jeg er på. Og at jeg også gerne vil lave videoer omkring mine egne processer. Og det der med at være så autentisk som muligt. Og det kan jo godt være en meget grænseoverskridende proces, det der med at skulle gå på og være online og alle de der ting. Og det har det også været for mig. Og jeg har jo haft nogle helt klare ting, jeg godt kunne tænke mig at lave videoer om. Men tit så dukker der jo noget op på dagen. Og en af de ting, der dukkede op i dag, som jeg vil tale om, det var lidt omkring mig selv og min proces. Da jeg vågnede i morges, så kunne jeg lige pludselig mærke en total overvældelse. En overvældelse af ensomhed og en overvældelse af sorg. Og tårerne begyndte bare at løbe ned ad kinderne på mig. Og jeg blev rigtig, rigtig bange og ked af det. Og lige i situationen, der kunne jeg ikke rigtig mærke, hvad det var. Og kunne ikke rigtig lige stille ind på det. Men jeg fik noget hjælp til at kunne mærke og stille ind på mig selv. Nogle gange så er det jo rart det der med at kunne bede om hjælp. Eller også selv at række hånden ud. Og det er jeg så utrolig glad for, at jeg har sådan nogle fantastiske venner, sjælevenner, som hjælper. Jeg er ikke altid så god til det der med at række hånden ud og bede om hjælp, og det er jo sådan noget, jeg skal arbejde med. Men jeg fik noget hjælp til at stille ind på det, og tårerne de løb jo bare ned ad kinderne på mig, og det var meget overvældende. Og jeg fandt jo ud af, at det hele handlede om for mig, det var noget fra min barndom af, og mange af de ting vi tumler med, er jo fra vores barndom inderst inde. Og det var noget fra min barndom, hvor jeg følte mig ensom. Så det jeg gjorde, det var jo at prøve at stille ind på den lille Christian, der følte sig ensom. Finde situationen, hvor det skete, og så stillede jeg ind på min mor, og at min mor var der for mig, og gav mig omsorg og kærlighed, og jeg kunne omfavne hende, og jeg kunne virkelig mærke i det øjeblik, at så begyndte tårerne bare at løbe endnu mere ned ad kinderne. Jeg kunne virkelig mærke savnet. Min mor er jo gået væk for en del år siden, så. Men det var simpelthen så smukt og dejligt, bare at mærke kærligheden fra hende, og mærke kærligheden fra Susi, som hjalp mig i den situation. Fordi jeg ikke lige selv kunne. Og tårnen blev ved med at løbe ned i mig, og jeg gik ind, og jeg healede på den lille Christian. Og jeg fik forenet dem med mig, den voksne Christian. Alt sammen i kærlighed, omsorg og nærvær. Og det var virkelig rart. Og det var også bare rart at kunne få lov til at tude og være og bare mærke. Og efter det så stillede jeg ind på min far og fik også healet på en masse ting omkring min far. Og givet kærlighed og omsorg og fik sagt til lille Christian, at jeg altid er der for ham, og altid vil give ham omsorg, og altid stiller op for ham. Så det var rigtig rart. Og hele det der hjalp mig til at komme videre. Al den healing hjalp mig til at komme videre. Og det er jo også en del af det. Men også en del af det der med at bare være i det og acceptere, at nogle gange er tingene sådan, og drage omsorg for sig selv og kærlighed for sig selv i alt det, der sker. Også når det er svært. Og det var svært for mig i dag. Men jeg fik healet på det, og jeg fik det bedre. Og jeg fik reflekteret over en masse ting. Så tak. Tak univers, og tak Susi, og tak til mig selv, ikke mindst. Det havde jeg brug for. Så jeg vil egentlig bare sige tak, og så vil jeg ønske jer en
rigtig dejlig søndag, og så kommer der en ny video i morgen. Og hvem ved, hvad det kommer til at handle om. Det er ikke til at vide. Vi tager en dag ad gangen og ser, hvad der sker. Det er meget uforudsigeligt lige nu, også med alle de energier, der er omkring os. Man kan sige, at august måned har virkelig været en healingsproces for mig på mange måder. Og vi fortsætter. Vi fortsætter rejsen med at heale os selv. Så have en smuk dag derude, alle de fantastiske mennesker, og jeg elsker det hele. Jeg elsker jer, og jeg elsker min rejse, ikke mindst, og jeg elsker alle dem omkring mig, og mine nære. Vi ses i morgen til en ny video. Kan I nu have det rigtig godt, og som jeg altid plejer at slutte af med at sige, namaste. Hej hej.